Hvad er meningen med livet? Ikke noget. Man har ikke noget liv her. Så finder man bare på alle mulige mærkelige ting, man kan lave. Slås eller noget. Fru Hansen, der sidder og læser Ekstrabladet. Hun bliver nok bange for os. Så det gør alle nok. Hvordan kan I lave en 180'er på folk? Opføre sig ordentligt over for dem. Og det er det, vi skal. Vi skal nemlig lave en 180'er. Og vi skal lave 180'er for de folk, der bor i Birkerød. Vi skal bare huske noget karton. Okay, det er her. Okay, tak skal du have. Selv tak. Skud morgen tus. Det var godt. Skal jeg have de 2 år? Værsgo. Hej. Hej. Vi har ligesom lavet en her, der ligesom skal ud og sprede kærlighed. Jeg ved ikke, om du lige gider at præsentere hele vejen rundt. Det er Mutterser. Så er det Halle. Så er der Dennis. Og så er der Ur. Så er jeg selv Ahmed, og så er der Sebastian der. Hvis vi lige sætter os ned og begynder at lave nogle hjerter. Hvordan laver man? Hvordan man laver hjerter? Okay. Ja, hvordan laver man et hjerte? Sæt dig ned, der stod der. Kigger folk sådan lidt mærkeligt eller hvad? De tænker psykopater, hvad laver de? Det er gange så tidligt morgen. De tænker psykopater, hvad laver de så tidligt om morgenen? Som om hvis det var lidt senere, så var det helt normalt at se 5 perker sidde og lave hjerter. Okay, hvor mange hjerter har I fået lavet? 10 stykker. 10 stykker. Jeg har lavet okay mange nu. Okay, så nu skal vi ud og simpelthen og give nogle hjerter. Finder en gang de der ældre. Prøv at se, dem der får det. Dreng, jeg synes I ikke er så gode til det. Er det lidt for stor udfordring, jeg har givet jer? Nej. Hvad siger du til? Så bare, vi skulle skabe lidt mere glæde i Birkerød. Hej. Vi er ude for at skabe noget mere glæde i Birkerød. Så jeg vil give dig et hjerte. Tak skal du have. Selv tak. Jamen, det skal jeg nok tage mig af, det her. Tak, ja. Det virker meget. Normalt så vil de De sige... virker meget glæde. Normalt vil de bare løbe væk, tror jeg. Mere kærlighed i Birkerød. Du skal også lige ud på det. Har du fået delt nogen ud endnu? Nej, det bliver min første. Det bliver dit første? Ja. Det bliver dit første julehjert. Jeg sagde, prøv at give det til en dame. Så sagde du, jeg kender hende ikke. Det er jo netop derfor, du skal give det. Det er derfor, man kan blive gode venner med folk, ikke? Så giver jeg til de der to. Goddag, vi vil godt tage en jule, Ja, vi skal skabe mere kærlighed i Birkerød. Hvilken slags kærlighed? Så alle er høflige over for hinanden og sådan noget. Ja. Kan I ikke tænke jer den her? Skal I købe det, eller? Nej, du får det gratis. Får det bare gratis? Fortsæt en god dag. Ja, lige måde. Det var da lidt. Ja. Kan jeg give dig et julehjerte? Lad os lige lave nogle flere. Jeg er der tørnet. Skal vi lave et specielt hjerte til borgmester, sådan står det. Du har ikke prøvet endnu. Borgmester, han går Ham der med det hvide hår. Vi er ude for at sprede mere kærlighed i Birkerød. Vil du ikke have et julehjert? Ja, det er nok for meget. Nej, I skal være kærlige, selvom han ikke er det. Så skal I være 100% kærlige. Det er det, det handler om. Ja, det kan den lige. Du er helt sikkert. Nej, ellers så. Hej. Hej. Det er altså klippet det specielt til dig, så. Jeg laver det, og du vil gerne af med det. Ja. Ja, og hvad er anledningen så? Nå, det er bare, at vi skulle skabe mere glæde i Birkerød og sådan noget. Godt. Det er da fint, I gør det. Ja. Ja. Prøv at se Hej. en god dag. Han sagde, at når du vil gerne slippe af med den, ikke? Så sagde vi bare, at det var grund af, at vi ville skabe mere glæde i Birkerød og sådan noget. Jeg vil gerne have det. Ja. Det må ja. Jeg skal nok betale. Hvad er Nej, det er gratis. Jeg kan det godt, drenge. Det er lige måde. Hvordan er det? Er det noget, I vant til, at folk de reagerer på den måde overfor jer? Ud af 10 er det måske en, der er sød mod en. Det er anderledes. Det er helt... Det er 180'eren, der er ved at virke. Ha' en god dag. Ja, tak lige måde. Okay, hvad har været det vildeste, I har oplevet i dag? Jeg vil sige, at jeg fandme udfordrer mig selv meget i dag. Det er fedt at se, hvordan folk reagerer på en anderledes måde, end de plejer at gøre. Ja. Normalt så vil de nok bare blive bange for os, og så løbe væk.